Jeg har fundet, det hedder 41 milliarder kroner på at bygge sygehus. Så det er jo rigtig, rigtig mange penge. Og når man bruger så mange penge, så skal de også bruges fornuftigt, og man skal allokere ressourcerne bedst muligt. Man kan sige helt grundlæggende, så arbejder vi faktisk generelt inden for branchen med 3 forskellige problemstillinger i forhold til sådan noget som produktivitet og kvalitet. Det er egentlig 3 værktøjer, som eventuelt kan løse det her. Det er hele tiden 3 begreber, som det her, det starter på mit speciale, blandt andet. Det er hele tiden 3 begreber, som hele tiden går igen. Og det er det her omkring lean, og det er det her omkring systemdifferencer, og det er det her omkring digitalisering. Her der bliver skelnet mellem 3 forskellige modeller. Det er jo en volumenmodel, det er jo så mange geografisk data, det vil sige, at man kan gå ind og så kigge på, jamen, her har vi en grund, og sådan ser grunden ud, og den kan vi digitalisere. Det næste, man kan gå ind, det er at kigge på bygningsdelen. Det vil sige, at på hvad er det for nogle vægge, skal man sige, hvordan er de stødt sammen, og hvordan ligger huset på selve matriklen. Og så helt ned i, skal man sige, komponentdelen, det er jo sådan noget med, hvad er det for nogle byggekomponenter, det enkelte hus er lavet af. Det her, det er bare et bud på en fremtid. Det er ikke det, der sker endnu, men det kunne være et bud på en fremtid. Det er jo de der 17 milliarder. Man kan sige, vi kom med det her bud, vi sagde, at altså inden for 5-7 år, der skal udvikles nogle fælles standarder for kommuner med stat, regioner og kommuner. Der skal udvikles et fælles klassifikationssystem. Det er jo det, vi er i gang med lige nu. Eller staten er i gang med lige nu, DBK. Og så skal man sige krav til alle offentlige bygherrer, de kobler deres bygningsinformation til et fælles klassifikationssystem. Det vil selvfølgelig være kommuner, eventuelt det vil også være staten, det vil sige Slots- og Ejendomsstyrelsen, Universitets- og Bygningsstyrelsen. Inden fra 7 til 10 år, der kan man sige, at der skal alle professionelle bygherrer, netop anvende bibliotek, og der skal være etableret et lejeområde. Et lejeområde, det kunne være sådan noget, hvis du som privat bygherre skulle ind og bygge noget. Og det er jo selvfølgelig en kommunale byggeselskab, det var et byggeselskab. Så skal du gå ind meget simpelt, og altså, det er jo tanken, det er jo fremtidsscenarie det her, ikke? Så kan du meget simpelt gå ind og sige, jamen her har jeg et hus, hvordan skal jeg lægge det på min grund til at få mest muligt optimalt ud, hvad skal man sige, af naturen, det vil sige solen. Hvordan kan jeg opvarme mit hus bedst muligt, hvordan skal jeg lægge? Så kan man sige, her der er huset så ikke lagt over, det er bare simpelt, for jeg kan ikke selv programmere det. Så det er det, yes. Hvis nu man vendte det om, så kunne man jo sige, jamen så kan man få en smiley her, så kunne man, fordi at man brugte, skal man sige, husets beliggenhed på en rigtig måde, solens lysindfald og sådan noget, så kunne den opfylde det her 3D i forhold til. Man kan sige, at man kan også eventuelt gå ind på muligheden, man kan gå ind og måle på omkring en bæredygtighed, man kan gå ind og måle på omkring nogle forskellige andre, måske 4D, 5D, 6D, 7D, 8D osv. Det er jo bare teknologien i fremtiden, som sætter grænser for, hvad man kan bruge. Den har en funktion, danskerne virksomheder markerer sig positivt, at der omhandler digitalisering i interne systemer. Det er jo sådan noget med skal man sige, regnskab og løn og sådan noget. Alle sådan nogle basale ting. Men når det drejer sig om udveksling mellem virksomheder, så handler vi faktisk bag. Jo, man skal selvfølgelig passe på med at tro, at digitalisering er den nye åbenbaring. Det er en del af, skal man sige, fremtiden, men det er ikke fremtiden i sig selv.